Og der er en bil op nord. Hvid. Ja, så. Booster lige op. Der er også nogen op. Jeg ser, at nogen løber ind der. Ja, der er nogen syd for os også. Okay. Ja, jeg blev lige ramt. Au. Blev du ramt? Det var sgu mig, havde de ramt to gange. Jeg blev... What? Ja, nok. What? Jeg blev ramt. Lige her var i dækning, her var ellers. Kom op. Fuck, lort. Det er bag det der nede. Ja. Der er en smoke tilbage. Der er ingen. Hvad kan vi gøre? Der er nok et den ene. Granater. Jeg rusher dem. Jeg kaster granater til venstre. Au. Jeg var advaret. Ja. Fuck, solen kommer. Ah. Jeg har ingen hjelm. Jeg har ingen vest. Men ellers går det godt. Det er på den anden side. Skyder. Ja. Care package lige her. Ja. Jeg tager hjelmen, så kan du tage vest. Okay. Hvad er din idé? Har du nogen plan? Jeg hen til de hus her. Okay. En gittisut i det her i. Vi har tre modstandere. Ja, for satan, man.